øjeblik så slukker kaptajnen skiltet med sikkerhedsbæltet, men da der kan opstå uventede turbulenser, anbefaler vi som nævnt, at man altid sidder med sit sikkerhedsbælte løst spændt, når man sidder på sin plads. Og hvis I skal bruge noget i bagagerummet over jer, så vær forsigtig, når I åbner bagagekanten og skubbe så under starten. Her på hjemturen kan I gratis streame musik og via vores interne wifi-netværk til nemt at tilkoble, som er den instruktion, som findes foran jer. Og en praktisk oplysning, vi har 4 toiletter ombord, et forrest og 3 bagerst. Det forreste toilet er forberedt de gæster, som sidder på række 1 til og med række 10. Det vil sige, at der sidder på række 11 bagud, skal benytte de 3 bagerste toiletter. Så var vi hans her på det vel til rettet ved nødflyvebås.